proces, den giver altså også meget rent forretningsmæssigt i den anden ende. Jeg synes erfaringer er jo svært at sætte ord på, men det er jo, når du slår op for bogen jo. Når du kigger på så, jamen, det er også sådan, du skal gøre det. Og det vil sige, at hvis jeg skulle lave det igen, så ville jeg jo ikke have det samme behov for hjælp overhovedet. Der ville jeg formentlig nok kunne lave det meste af det selv. Det hjælper en også til at identificere faldgrupper. Men det er sådan nogle ting, altså kommer du i gang, så udvikler alt muligt sig. Der sker noget på hovedet af folk, jamen nu, og så er der det med, jamen du er også for støtte, du har nogle forpligtelser overfor for dem, som har valgt at give dig støtte. Altså, det kan godt være, at penge kommer fra EU, men der er nogle mennesker, der betaler til EU, og så kommer pengene tilbage og arbejder.